Navnet på vores virksomhed er The King Lions, og produktet t-shirts. Vi tænkte på Lions først, og så var det, at vi tænkte på, at der var noget, der hed Lions, en mærke, der hed Lions. Så tænkte vi bare, at vi kunne finde på noget andet end Lions. Så tænkte vi bare The King Lions, og så blev det til det. Vi synes, de er dejlige at gå i, og mange bruger dem om sommeren, så det vil være måske vil mange købe dem. Vi har nået meget langt. Altså, vi har fået t-shirts med, og vi skal gøre klar til at sælge. I dag så skal vi se, hvornår vi skal sælge, hvor mange t-shirts vi skal sælge. Altså, når vi nu skal sælge, så skal vi jo også øve os, hvordan vi skal snakke til kunderne og sådan noget. Så derfor så øver vi os lidt. Når der kommer nogle kunder, så skal vi være helt klar. Mine forældre synes, det er godt, fordi at, i stedet for at bruge min tid på PlayStation, så kan jeg bare lige komme her og lære noget. Og så ved, hvad en virksomhed er, hvordan er det, hvordan man arbejder, hvordan man kan få et godt liv. Jeg tænkte på, det var interessant, det synes jeg i hvert fald. Så kan jeg også lære nogle flere ting. Fordi at jeg gerne vil lære det, og så når jeg nu bliver ældre, så kan jeg sådan lidt finde ud af det. Jeg er bedre til at koncentrere mig og sådan noget. Og finde på mere, du ved, løsninger, når der kommer et problem og sådan noget. Jeg er bedre sådan, hvis min lærer spørger mig et eller andet, så er jeg bedre til at du ved, svare hende. Og jeg har også lært meget om økonomi og sådan noget andet. Fik jeg lært her, og så brugte jeg det i skolen. Ja, og det var godt. Man føler, det er sjovere, når man er sammen med ens venner. Ligesom skolen, de går i skolen for at lære noget, så lærer vi også noget her. Det synes jeg, at det er godt at bruge vores tid her. Så jeg kan lære flere ting i livet. Jeg kan tage mig fingeren op. Ja, fingeren op.